kiss for you. Nå, der var du, Emil. Ja. Hvad så, mester? What ja. Ja, Emil, vi skal tage start nu, så... Og den her gang, der mener jeg det. Ja, jeg har bøf. Den her gang, der mener jeg det, Emil. Du skal komme. Du skal først komme, når jeg siger Emil, okay? Så når du siger Emil, så kommer jeg ud der. Yes, lige præcis. Og ikke før. Ikke før, okay? Ikke før. Nej, lige... Bare stil dig tilbage. Stil dig der, og så... Yes, og så gør vi os klar, okay? Ja. Velkommen til, damer og herrer, piger og drenge. Alle mulige dyr, der også skulle se med. Ja, nu gider jeg ikke at nævne specifikke, fordi så kommer I alle sammen bare med, at nu ser min fisk også med, og nu ser min abe også med og sådan noget. Så nu siger jeg bare velkommen til alle dyr, der ser med, hvis der nu skulle sidde nogen derude. I hvert fald, velkommen til Mythbusters video nummer 5, tror jeg, hvis det er. Ja. Og det her, det bliver meget specielt. Det bliver meget specielt. Og jeg er så beæret over at kunne præsentere ingen ringere end Emil! Gud. Emil! Og så kommer han ikke. Så kan det virkelig passe, at jeg skal ind efter ham igen? Altså... Er det mig nu, Mikkel? Er det mig? Ja, det var det så for cirka 20 sekunder siden nu. Hvad? Har du sagt? Ja, jeg sagde det så. Her kommer jeg! Klap! Ja, okay, super. Jamen, velkommen til arenaen, Emil. Jeg har trukket i det pæne tøj i dag. Hvor... Jeg har endda knapper på mit jakkesæt. Ja, jeg ved. Nej. Har du taget noget pænt tøj på? Hvorfor fortalte du ikke til mig, at jeg skulle have sådan et på der? Jamen, det gjorde jeg også. Jeg lyttede bare ikke efter. Nej, det gør du sjældent nu. Men i hvert fald velkommen til, og... Ej, Jeb. Ja. Yes, super. Men hvis du derude i hvert fald godt kunne tænke dig at komme op på skærmen, ligesom Niklas han gjorde her, og blive dagens subscriber, så skal du faktisk ikke gøre andet end bare at trykke subscribe, og på klokken lige bagefter, og så har du chancen for det. Så har du simpelthen chancen for at blive dagens subscriber, ikke også, Emil? Og det er fuldstændig det samme, man gør på mobil og tablet. Men Mikkel? Ja? Vi skal i gang med nogle myter, og de her, der ikke kender Mythbusters-serien her, så er det altså, hvor vi tester nogle myter, og myter, det er jo sådan noget i Minecraft, som... Som nogle af jer derude har skrevet, som for eksempel, er det rigtigt, at man kan spise en gulerod på hovedet i Minecraft? Ja. Nej, det kan man ikke. Så den er bustet. Kan du se det? Ja, sikke dog et eksempel. Nå, i hvert fald, så går vi direkte til myte nummer 1. Og... Nummer 1! Ja, det er, at TNT, det kan altså ikke ødelægge noget, når det bliver smadret. Eller når det bliver sprunget i lava. Og I kender nok det der med, at hvis TNT det eksploderer i vand, jamen så eksploderer det faktisk ikke noget udenom. Så nu prøver vi med lava. Og myten skulle sige, at det kan man ikke. Eller den springer ikke i hvert fald. Så det her det er myte 1. Vi tager en masse lavaspanden. Så tager jeg TNT'en, Emil. Er du klar? Vent lige, Mikkel. Sådan der, ikke endnu. Okay. Er du klar nu? Ja, og så sæt den der. Den skal sættes lige der. Sådan så TNT'en. Er du klar? 3, 2, 1, go! Okay, lad os se her. Du brænder, Mikkel! Okay, jamen, det kunne ikke lade sig gøre, så er myten jo rigtig, men... Emil, hvem har dog været så dum at bygge uld rundt om lava? Ja, jeg nævner ikke nogen navne, Emil. Du nævnte lige mit navn, mester. Ej, jeg sagde bare, at jeg ikke nævnte nogen navne, Emil. Jeg synes bare, det så så flot ud. Jamen, det gør det også, men det brænder jo bare. Ja, det er ikke helt heldigt. Nej, det er det ikke. Nå, den her myte, den var altså rigtig. Og vi hopper direkte videre til myte nummer 2. Og det skal jo lige hurtigt siges, at hvis du er ny til den her serie her med Mythbusters i Minecraft, så går det altså ud på, at vi buster eller... Vi finder ud af, om der er en masse myter og legender og alt muligt i Minecraft, om det er rigtigt eller forkert. Så ja, og så kan du derude faktisk skrive ned i kommentarfeltet, hvis du har en eller anden myte, som du gerne vil have afprøvet, så kan vi afprøve den for dig. Så, legende, en myte, eller hvad man nu kalder sådan noget. En ting, som enten er rigtigt eller forkert i Minecraft, så nogle små tips og tricks. Lige præcis, sang. Nå, ja, Emil, jeg tror ikke, du kan stoppe det. Jeg tror bare, vi skal lade det brænde ud. I hvert fald, så skal vi videre til myte nummer 2, og den hedder, at man ikke kan tænde pistons i Nether. Her har vi pistonen, det her er myte 2, og vi har en gigantisk flot Nether-portal, som du faktisk har lavet, Emil. Altså, jeg må sige, du har været god. Giv mig lige en
En high five, okay? Vi Okay. tager til løb. Er du klar? Ja. 3, 2, 1, go! Snydt! Ej. Vi gjorde det. Vi Hallo? Vi snød begge to på samme tid. Okay, det er bare twin. Det er bare twin power. Okay, kom så. Er du klar? Yes. Ej, du bliver helt mærke. Ja, det gør du også, Emil. Sådan der, så er vi i Nether. Og Emil, jeg tænker lidt. Myten den hedder, at man ikke kan tænde pistons i Nether. Det vil sige, at man kan, altså en piston kan altså ikke skubbe noget i Nether. Og der tænkte jeg jo lidt, at vi kunne lave sådan en test, altså sådan en trust test, ikke også? Hva? Så Emil, nu bare lige vent lidt. Vi gør sådan her, ikke? Hvis du gider at stille dig der, ikke? Prøv at stille dig der. Men male. Mm. Så det vil sige, hvis myten den er rigtig, så skubber den mig altså ikke? Ja, så skubber den dig ikke, og så dør du ikke. Men hvis myten den er busted, så bliver du skubbet ned i lavaen, og så dør du. Tror jeg virkelig på den her? Altså, det er en af jer derude, der er kommet med den, så det... Hold lige min ting. Du skal ikke tage dig af snoren, det var til en kanin. Det... Ja, nej. Jeg er busted. Myten, den er busted. Giv mig min bøf, Mikkel. Myten, den er busted. Okay, jeg kommer tilbage igen, Emil. Jeg kunne altså godt skubbe med en piston i Nether. Ja, det kunne altså godt. Okay, ja, det var meget sjovt, den der. Okay, du kan lige få din din buffer igen, og din snor, den har jeg jo så ikke mere, men den må du finde et andet sted. Okay, vi smider lige hurtigt de her ting der tilbage, og så hopper vi lige hurtigt ind til TNT'et, eller til det der, sådan der, yes. Okay, så den var altså, den var busted, den der, Emil. Mhm. Mhm, der er du, okay. Så skal vi videre til myte nummer 3, og den hedder, hvis man shifter på en lavablok, så tager man ikke skade. Og til jer, der kender lava blocks, så er de der ting der er lige derovre. Og det er sådan nogle, I kan se der, man tager skade ved bare at gå på dem. Og det er sådan en ny blok, der er i... Nu er det din tur. Jamen, prøv at kigge her. Prøv at kigge. Okay, så... Hvor røg den hen? Jamen, den er væk. Okay, så hvis jeg shifter henover, så bør jeg ikke tage skade. Hvis jeg ikke tager skade, så er den rigtig... Ej, what? Okay, så lige så snart jeg slipper shift. Åh, det er cool. Okay, så den her myte, den er altså rigtig. Man tager altså ikke skade på lava blocks, når det er, man shifter. Det synes jeg faktisk er ret cool. Det gør jeg altså. Okay, så myte nummer 4. Den hedder, at man ikke kan åbne en kiste med en kat ovenpå. Og myte 4, nu skal vi lige finde den en gang. Er det den, der er her? Nej, det er det ikke. Den er lige her. Okay. Så, der er en kat der. Vi sætter en kat ovenpå her. Sådan der. Nu, du skal blive siddende. Okay. Okay, man kan altså godt åbne en kiste, når de sidder ovenpå. Så det vil sige, den her, den er busted? Det tror jeg faktisk. Det tror jeg faktisk, den er. Med mindre, Emil, at personen mener, ikke en vild ocelot, men en kat, som man kan få til at sidde ned, du ved. Men Mikkel, der er jo ikke nogen forskel. Jo, fordi en kat, den kan man få til at sætte ned. Det er rigtigt. Og så tænkte jeg, det kunne være, at det på en eller anden måde vil... Det ved jeg ikke, ved I hvad? Jeg tænker, at det kan I derude jo afprøve, og så kan I jo skrive ned i kommentarfeltet. Hvis den er busted, eller om den er rigtig. Så lige indtil videre, så lader vi den være op til jer derude. Er den busted? Ja, så vi skriver ikke, at den er busted eller rigtig på skærmen. Lige præcis. Så det er altså myte 4, I skal skrive ned i kommentarfeltet, om den er busted eller rigtig. Ja. Med en normal kat. Altså en temmet ocelot. Ja. Ja, myten den hedder jo, at hvis der sidder en kat ovenpå, så kan man ikke åbne kisten. Er det rigtigt eller forkert? Lige præcis. Okay, så myte nummer 5, Emil, og den har du glædet dig afstændig meget til. Jeg har glædet mig mega meget, Mikkel, for hinanden. Den er lige her. Det er det der med guleroden og med grisene, fordi... Yeah. Ja! Ja, slap af, Emil. Slap af, vi tager det helt stille og roligt. Jeg er fordi klar! Myten den lyder på... Du skal ikke spise dem. Åh. Ja, myten den lyder på, at hvis man fodrer en gris med en guleroden, så får man en guleroden. Jeg har altid drømt om at få noget guld. Ja, okay, så kan det være... Det er jo næsten ligesom dine knapper der på. Ja, faktisk, jeg har sådan nogle guldknapper. Ja, okay, bare fodre den.
Er du klar? Gul og gul og rød. Fik du ikke noget? Den nakkede min gulerod. Hvor kunne du? Ej, undskyld. Ej. Det var bare et venligt klap bag øret. Det tror jeg da vist ikke, at den opfattede. Nå, men i hvert fald, så er den myte altså busted. Man kan ikke fodre sådan en gris. Der. Så gjorde det også lige til dag der. Yes, lige præcis. Man kan ikke få en guldgulerod ved at fodre en gris med en gulerod. Så den myte, den er busted. Emil, vi skal videre over til myte 6, som faktisk er en af de myter. Den er faktisk lige her. Det er en af de myter, som har fascineret mig utrolig meget, fordi... Og jeg har faktisk også oplevet det en gang imellem. I kan jo også skrive ned i kommentarfeltet, hvis I har oplevet det. Fordi myte 6 lyder på, at man kan løbe over en bloks vand, hvis man løber 3 bloks væk fra. Så hvis vi bare løber over her. Åh, ja, okay, nu kan du så godt lade sig gøre. I kan bare se der, at det kan man altså godt. Sådan, de fleste gange i hvert fald. Jamen, man kan det godt. Man kan det godt. Jeg siger der, der kunne I se, at jeg gjorde det. Det gjorde det ikke. Okay, så det er faktisk rigtigt. Det er noget se. Af det vildeste. Emil, det, kan du ikke lige gøre det til godt vejr? Godt vejr, og ikke regn, og ikke torden, fordi ellers så ender det ud med, at hele vores arena brænder ned om lidt, og det vil ikke være super godt. Det har jeg faktisk prøvet. Prøv at se herovre. Alle de her bloks, der mangler, det på grund af torden der. Lige præcis, det er faktisk ret træls. Nå, men i hvert fald, så er den myte rigtig. Man kan godt løbe over en blok vand, hvis man løber væk, eller hvis man løber 3 bloks væk fra. Nu gjorde jeg det ikke lige der, men Det er faktisk sjovt, fordi man kan det nogle gange. Nogle gange kan man. Men den er i hvert fald rigtig. Se, der gjorde jeg det. Det gjorde jeg også og der. Og der gjorde jeg det. Okay. Og der gjorde jeg det. Ja, det er super godt. Emil, vi skal videre til noget af det, som er det vildeste i dag. Noget af det vildeste i dag. Ja, og det synes jeg også, Mikkel. Det er nemlig, at der er en tryllekunstner i Minecraft. Jeg vidste slet ikke, at Minecraft havde en tryllekunstner. Det vidste jeg heller ikke. Den er lige her, og det er også på sådan en trylletæppe. I kender nok de der. Må jeg lige hurtigt prøve at se en? I kender nok sådan en der. Ej, hvad laver du? Jeg med dig, ikke? Nej. Hvad? Okay. Hvad er ikke os, men? Jeg vidste ikke, at... Så du det, Mikkel? Ja, jeg gjorde det. Okay, vi skynder os, Emil. Inden vi bliver fuldstændig dræbt af den små djævleengle her. Det er jo fuldstændig... Sådan i elmægel, jeg har flere af dem. Okay, så myten den lyder på, at den der, den kan trylle et... Den kan trylle et blåt får om til et rødt får. Og det lyder vildt. Det lyder vildt, ikke også? Men det kan den faktisk gøre. Hvad laver de der? Det er lige hjælp derovre. Slå i vågården ihjel. Se. I kan se. Jeg slår lige ihjel. Jeg har flere. I kan se. Den kan jeg godt trylle og sådan noget der. Hvad var det, du fik? Hvad er Wait, what? Og Emil, vi skal lige hurtigt dræbe de her irriterende. Nej, jeg er ved at dø. Emil, jeg er ved at dø. Jeg er død. Du skal ikke tage mine ting, Emil. Jeg er død til små... I got you. Smid det hele. Mange tak. Okay, så den her, jeg ved ikke, hvad det der det er. Det er der, Mikkel. Se til venstre for dig. Til venstre for mig? Okay. Smut med dig din... Lidt søde, dem her. De der ikke søde... Der er jo flere... Wow, der er mange jo. Ja, hvad har du misser? Nå, Emil, vil du høre, hvad myten den lyder på? Hva? Eller, det har jeg jo sagt. En evoker, det er altså den der trolde-hekse-ting. Den kan altså åbenbart trylle et blåt får om til et rødt får. Og det lyder helt vildt, at et blåt får bare kan blive til et rødt får. Men, jeg tror faktisk, det passer. Ja, jeg har faktisk set noget med det før. Så der, prøv at se der. Et blåt får... hvorfor virker det? Hvorfor virker det ikke? Kom nu. Hey Mikkel. Oj, sker der noget? Jeg dør. Nej, se. Den der blev rød. Den blev rød. Okay, hvad så med dig der? Hop derhen. Yes. Oj, den blev også rød. Okay, I så det lige der. Den myte er altså rigtig. What? Det er jeg dør nu. I got it. Ej, hvor fedt. Nej, stop! Ej, jeg skal nok stoppe. Emil, kan vi ikke lige hurtigt dræbe de der små djævler der? De har faktisk lidt trælse. Hvor er de henne? Der! Dø! Sådan der. Det var ikke lige en del af planen. Jeg vidste ikke, at den kunne, hvor kunne få sig sådan. Jeg er lige herovre. Wow! Okay, what? Den angreb sindssygt der. Sådan der. Nu er de døde. Nej, hvad? Hvorfor spawner der mange flere? Nå, den er stadig levende, Emil.
ej, hvor træls. Stop. Kan jeg lige få endnu et? Ah! Jamen, Emil, jeg... En totem, jeg fik en. Emil, de jagter mig for sindssygt, jo. Sådan der, okay. Har du ikke et svært eller andet, der kan... Jeg overrækker dig denne pris for at være den største klovn i verden. Jo, tak. Ah! Ej, Emil, jeg skal nok redde dig. Sådan der. Hvor er de ellers? Der. Det var gas, Mikkel. Okay, tak, tror jeg. Så der, Emil, ja, den... Ja, den myte, den var altså rigtig. Det der med, at en evoker kan trylle et blåt form om til et rødt form. I kan se der, rødt form, før der var det blåt. Så det passer, det er faktisk sindssygt nok alligevel. Kom så, kan vi ikke dræbe den på en eller anden? Dan! Væk med dig! Mikkel, jeg har lige opdaget det vildeste. Okay, og det er... Og kom. Ja, okay. Så kan jeg lige hurtigt nævne myte nummer 8 imens. Hvad? Se, den her, den er lukket, ikke også? Mhm. Og kom herover. Ja. Og den er åben. Wait, what? Hvad er alt det her? What? Og der... Ej, okay, Emil, jeg tror lidt, at vi skal... Ej, nu er jeg lukket. Nej. Okay, jeg tror faktisk lidt, at vi skal skynde os tilbage igen, Emil. Ellers så ender det ud med, at vi slet ikke kan finde op igen og sådan noget der. Kan vi ikke... Hjælp! Sådan der, yes. Ja, nu er du langt om i årene. Jeg har lukket mig selv ind. Åh, Gud. Hvor gemmer du dig så henne, Emil? Er du her et eller andet sted? Jeg kan høre dig, Emil. Ja. Jeg kan høre dig, din stemme, den... Hej, Mikkel. Hvordan har du låst dig selv? Jeg vil lige trække det hånd. Tak. Hvordan har du gjort det? Det er jo... Åh, wow! Hej med dig. Du er rigtig flink, du er. Ja, skal vi egentlig ikke bare... Jernbred! Nej, hvad laver du? Nej. Emil, det var det dummeste, du nogensinde kunne gøre. Nu skal vi til at slås med alle de der små nogle dage igen. Nej. Ej, hvor cool, der er sådan en spisebord. Det er overhovedet det cool. Emil, nu hopper jeg tilbage, og jeg er ligeglad med, om du kommer med eller ej. Sådan. Men hvorhen er du? Ja, jeg er bare væk. Sådan der, nu er jeg op igen. Yes, super. Myte nummer 8 er, at man altså kan dø af et edderkopøje. Myte nummer 8, hvor er den henne? Myte nummer 8, den er der. Okay. Det er jo træls, det der. Jeg kan se dagslys. Ja, det var godt. Emil, du har fået dem der til at angribe mig hele tiden nu. Hvor er den henne? Ah! Den. Myte nummer 8. Myte nummer 8. Så der, jeg tror jeg skubber den ind i min myte nummer 8 lige over ved mig faktisk. Myte nummer 8. Okay, ja, myte nummer 8, det er at man dør af et edderkoppe øje. Nu har vi edderkoppe øje her. Er vi klar? Kan du spise en? Er du sulten? Det kan jeg da godt. De ser da rimelig lækre ud. Kan du ikke lige droppe nogle flere, Mikkel? Sådan der, okay. Vi skåler, og så gør vi det sammen, okay? Men jeg skal nemlig lige have mistet hunkerbars, eller hvad det er, det der. Det har jeg allerede. Er du klar til, at vi nyder en sammen? Jamen, vent lige, Mikkel. Jamen, jeg er ikke sulten, jeg skal lige hurtigt. Er du klar nu, eller? Nej, prøv. Vent lige, Mikkel. Jeg skal lige hurtigt løbe op ad trapper og ned igen. Og op ad trapper og ned igen. Ja. Mikkel? Ja? Der sker noget nu. Okay. Jeg er næsten sulten. Hvordan kan du næsten være sulten? Du er sulten nok til at spise noget nu, så? Ja. Kan du lige gøre det til dag, hurtigt? Selvfølgelig. Okay, nice. Emil, hvordan kan du ikke være sulten endnu? Hvad har du spist inden optagelserne? En masse kage og sådan noget. Ja, selvfølgelig. Sådan der, jeg er klar. Okay, vi skåler lige. Skål. Skål. Okay, vi spiser lige endnu et. Det er ret lækkert. Sådan der. Så sker der ting og sager nu. Jamen, det holder kun i et par sekunder, men jeg skal lige se, om man kan dø af dem jo. Nå, ja. Jo, okay, jeg har en god idé. Jeg har en fantastisk god idé. Fordi det her, hvor er det nu hen? Det der tårn, der er lige der, ikke? Ja. Der har man vist et halvt liv, når det er, man er faldet ned derfra, ikke? Åh, ja.
Så det jeg foreslår... Oh, nej, nu er det dårligt vejr. Der er ikke helt derfra, men måske herfra. Jamen, nu er det dårligt vejr. Sådan der. Se mig, Mikkel. Er du klar? Ja. Jeg har halvandet liv tilbage. Hvorfor kan det være? Jamen, kan du ikke lige gøre det så godt vejr? Jeg gider ikke at stå i regnvejr. Lækkert. Okay, sådan der. Nu skal jeg også lige hurtigt løbe. For at for sådan, så jeg kan spise et edderkopperøg. Fordi jeg har nemlig en god taktik, Emil. Jeg skal lige hurtigt gå i game mode. Det der, så giv mig selv flere af de der edderkopperøgene der. Men jeg har nogen på mig. Nå. Jeg har 56 på mig. Ah. Du kan da bare spurgt efter nogen. Okay, kom så. Kom så, I know you can do it. Jeg har brug for at kunne spise. Yes, sådan der. Okay. Se mig, Emil. Jeg dør ikke. Gør du ikke? Ja, det ved jeg ikke. Okay, prøv at se her. Nu prøver jeg det lige sådan helt legit. Nu prøver vi at falde herfra, ikke? Og så burde vi kun have et halvt liv tilbage, faktisk. Og så spiser jeg et edderkopperøg, og så ser vi, hvordan det går. Er vi klar, Emil? Jeg er klar. Go! Og så spiser vi et edderkopperøg. Okay, jeg kan faktisk ikke dø. Nej, jeg kan ikke dø. Jeg er stadig poison. Okay. Så man kan altså ikke dø af at spise edderkopperøg. Så den her myte, den er busted. Ikke også, Emil? Det er rigtigt, at den er busted. Det er rigtigt, at den er busted. Ja, okay, super. Vi er faktisk tæt på nummer 10, som er en af de fedeste myter nogensinde. Nummer 9, det er, at man ikke kan sætte et sværd på en armor stand. Okay. Og hvor er det så henne? Se, Emil. Jeg kan heller ikke dø. Ja, det har jeg set mange gange, og det har du også sagt mange gange, Emil. Hvor er den der armor stand henne? Ved du det? Ja, det ved jeg godt. Okay, hvor henne så? Eller sådan cirka. Det er myte nummer 9 i hvert fald. Jo, den er derovre. Er det den her? Den er lige herovre. Herovre? Nå, der! Okay, super. Man kan ikke... Nej, man kan faktisk ikke sætte et svær på. Men, Emil, jeg tænker jo lidt... At vi kan jo godt prøve at se, om man lige præcis prøve at se, om vi kan med sådan en her, som vi jo faktisk kunne med et skjold sidst. Er det så ikke bare sådan der? Nej, det er tættere på. Skal det tættere på endnu? Ja. Ah, kom så. Den tager jo mega lang tid om at... Jeg gør det hurtigt sådan her. Okay, og så sætter vi mit sværd ind, fordi det er rigtig hot. Og så siger vi 3, 2, 1, go! Jeg har det svært. Ja, Emil, prøv at sætte det ind igen, og så gå væk, fordi det kan være, at den ikke gad at sætte det på, fordi at du jo... Sådan der. Yes. Okay, og hvad med sådan en skjold her? Okay. Så man kan altså ikke med et svært. Så den myte er faktisk rigtig. Sådan. Cool. Lækkert. Okay, så Emil, nu skal vi til myte nummer 10, og det er den, jeg glæder mig allermest til i dag, fordi vi skal ride om kap. Hvad? Vi skal ride om kap. Ej, hvor cool. Og det er ikke bare ride om... Eller for Ferrari. Vi skal ride om kap, Emil. Du kan få... Ja, okay, jeg har allerede dipset. Hov. Sådan får der. Jeg en gris? Ja, du kan da godt lide grise. Skal jeg ride på en gris? Yes, myten den lyder altså på, at grise faktisk kan løbe hurtigere end heste. Så du burde sådan set vinde det her vadeløb. Ud fra sådan, hvad myten siger. Har du en sadel til min gris? Jeg har en sadel her, ja. Værsgo. Tak. Okay, lad os prøve at se her en gang. Nu skal jeg lige hurtigt starte med at tæmme min hest. Jeg håber lidt, at det er en af de hurtige heste, jeg har fået. Det kan være ret cool. Og Emil, ved du hvad jeg synes, vi gør? Ja, se, Emil. Emil, du starter lige med at tage tilløb en hel runde, okay? Og så når du kommer hen til min ende her, så starter vi i løbet, okay? Yes. Så du rider bare en omgang derover, og så når du kommer tilbage her, så kigger vi på det. Min hest her, den tager godt nok lang tid om at blive tæmmet. Nu var den så tæmmet der. Sådan der, okay. Super, det er ikke en af de hurtigste. Hvor er du henne, Emil? Altså, Emil, du skal jo også højreklikke med fiskestangen for at få fart på. Skal jeg det? Ja. Kan du ikke se det? Her kommer jeg! Svitter! Farvel! Det, du snyder! Men Emil, højreklikker du med fiskestangen?
Ja, jeg gør, se. Får den så mere fart på? Det ved jeg ikke, Mikkel. Du burde kunne se en forskel. Prøv lige vent, kan vi ikke lige prøve at bytte? Yes, super. Så prøver jeg, kan du lige droppe mig en fiskestang? Lækkert. Så prøver vi lige hurtigt her. Du ser sjov ud. Og den gider ikke rigtig at gøre det hurtigere. Jeg ved ikke om det er noget. Nå, okay, men i hvert fald. Ej, grisene følger. Hvad? De her grise, de fulgte efter dig. Gjorde de det? Ja, prøv at se. Har grise passer nu, sådan altså? Det gjorde de lige. Ej, hvor godt. Nå, Emil, i hvert fald, så ud fra det her, jamen, så er myten faktisk busted. Grise, de kan altså ikke løbe hurtigere end heste, ud fra, hvad vi oplever her i hvert fald. Det kan måske godt være, hvis det er, man får dem et eller andet super duper, et eller andet. Så kan det godt være, men det ved vi ikke. I hvert fald, så var den sidste myte busted. Og så vil vi i hvert fald sige tusind mange gange tak, fordi I gør at se med, ikke også Emil? Vi skal dog lige navngive en jo. Ja, det skal vi. Det skal vi, og gøre vejret dejligt, Emil. Sådan så det ikke længere regner. Ja. Er du klar? Sådan der. Yes, okay. Hvem er det, vi skal navngive, og hvilket navn? Sådan, jeg skal lige sætte det til dag. Sådan der, okay. Vi skulle navngive den der hest der jo. Det er fuldstændig korrekt, Emil. Og ej, der er to af dem nu. Ja, men det er den her. Men den skulle altså hedde Simse. Den skulle hedde Simse, ja. Okay, og det er ikke Simse med I, men Simse med E. Og det er et Simse. Så, det er så cute navn. Så cute. Så cute, Simse. Ah. Så tak til dig, som har skrevet det kommentarfeltet. Yes. Og husk, I kan skrive navne til alle dyrene her i. Det kan være til de her to røde får her. Ja, det kan det være. Skriv navn til de to røde får derovre. Og ellers så vil vi bare gerne sige tusind tak, fordi du gør sig med. Husk at smide en like på videoen, hvis du kunne lide den. Og hvis du glæder dig til næste Mythbusters video, så husk at skrive en masse myter i kommentarfeltet. Det kunne være så mega fedt. Ja, skriv en masse, så vi har nogen at vælge imellem. Fordi at det er lidt svært faktisk. Hvis det ikke var for jer, jamen så kunne vi jo ikke lave det mere, kan man sige. Så endelig skriv noget i kommentarfeltet. Og så husk endelig også at subscribe på kanalen. Det gør lige. Ja, det kan du gøre lige her. Og så kan du se en af vores andre videoer, som vi bestemt synes, at du skal se. Den kan du se lige her. Og så ses vi ellers i næste video, ikke også Emil? I må have det fantastisk. Det må I i hvert fald. Hej hej. Hej hej.